Jeg hedder Frederik, og jeg har flyvning her på Samsø Efterskole. Vi har noget teori, og så har vi også nogle simulatorer, som vi bruger, hvor vi kan øve i at flyve. Og så senere på året kommer vi ud i en rigtig flyvemaskine og får lov til at prøve at flyve sådan en. Vi har 3 simulatorer, og så den ene, der flyver vi langt i. Så der kan man enten bare flyve nogle små ture og øve sig i det, eller kan man flyve rigtig langt. For eksempel, jeg har flået til Dubai, hvor det tog 8 timer. Jeg havde ikke rigtig sådan planer med flyvning før. Jeg synes, det var spændende, og jeg synes, det lød meget spændende. Og så valgte jeg det så. Og så her, nu efter jeg har haft det her i året, så er jeg begyndt at interessere mig rigtig meget for flyvning. Det skal man vælge, fordi at man får en god indledning i, hvordan det er at være pilot. Og så vores lærer, han er også rigtig god. Og så synes jeg også bare, det er spændende. Man har simulatorer, man kan øve sig i og sådan noget.